Podcasten præsenteres i samarbejde med Schneider Electric. Fordi vi er bedre sammen. Programmet præsenteres af Fastbox fra Solar. Materialerne leveret på 1 time. Velkommen til Det Skæve Vatterpas. Podcasten, hvor vi dykker ned i håndværkerbranchen. Mit navn er Alexander. Og jeg hedder Tony. Velkommen til Det Skæve Vatterpas. Jeg har jeres vært Alexander, og jeg sidder som altid med min gode, trofaste kollega, som ikke er en kollega, fordi han er en VVS'er, Tony herovre. Men ikke nu. Jeg sidder jo faktisk med en kollega, fordi at jeg sidder herovre med Marius, som er en elektriker, fordi i dagens podcast-episode skal vi snakke om, hvordan det er at være elektriker til daglig. Og så er det lidt svært, fordi det er jo 2 elektrikere mod 1 VVS'er, så... Ja, men nu er jeg jo dobbelt så gammel som de 2, så må ikke jeg klarer jer begge 2. Med bind på øjnene, skal vi sige. Det må vi se. Det er en dårlig start, du bevæger sig, kan man sige. Nej, Marius, i dag er det dig, der er i fokus. Du er elektriker til daglig, og kan vi ikke bare lige starte med at få en kort introduktion til, hvorfor du valgte at blive elektriker? Hvor gammel er du? Jo. Jamen, jeg hedder Marius, og jeg er 23 år gammel, og måden jeg egentlig sådan lidt kom i gang med det her elektriker, det var, at jeg var personlig træner. Da jeg uddannede som også, da jeg var 17 år faktisk, og så synes jeg... Jeg er spændt på at se, hvordan den kommer ind til en elektriker her. Ja, lige præcis. Så synes jeg egentlig, at de arbejdstider, de var lidt sjove, fordi så arbejder man om aftenen og om morgenen, og det er sådan meget forskelligt, så man er aldrig rigtig sådan helt fri. Og det var jeg lidt træt af, og så min far, han har altid pynset på, at jeg skulle være elektriker. Så tænkte jeg, nu giver jeg det skud, men egentlig så har jeg været ret dårlig i skolen, så jeg har været bange for, hvordan matematikken var på elektrikuddannelsen. Så blev man jo nødt til at følge op med spørgsmålet. Hvordan var det så med matematikken? Jamen, i starten, der skulle jeg lige tage mig lidt sammen på grundforløbet. Jeg kunne godt mærke, at det går hurtigt, altså på GF2 der, ikke? Men når så man kommer i gang, og der er noget, man faktisk er interesseret for, og man kan se, hvad er meningen bag, hvorfor laver man dimensionering og alle de her ting, som man lærer om. Udregningerne. Ja, lige præcis. Så man se, det giver jo mening i forhold til i kablerne, og hvordan det hele det hænger sammen. Ikke? Men det er også det, du åbner op for et sindssygt en god pointe. Altså nu sidder vi jo med Tony herovre, som er VVS'er, og vand, det løber altid nedad, så det er jo ikke så svært at lave beregninger på det. Ja, vi har faktisk også noget vand, der kan løbe opad. Nej, det løber nedad. Ja, men det er jo på grund af os jo, fordi det hjælper til med en pumpe. Så. Ja, det er godt. men det er jo en af de sådan, spørgsmål, jeg får allermest, og det var da også noget af det, jeg selv var bange for, fordi jeg er også ordblind, klarer mig ikke så godt i skolen, og jeg fik jo at vide, at det er den hårdeste, det er sådan den mest tekniske håndværkeruddannelse i forhold til lovbogen og sådan noget. Altså, vi har jo en standard, som godt nok er en standard, du skal ikke følge den sort-hvid, bla bla bla. Det er en rigtig god gråzone. Ja. Men den er jo 800 sider lang. Hvor lang er VVS'ens standard? Altså, vi har jo flere stobier. Det er jo en bog, navnet på. Jeg ved ikke engang, hvad det er. Nej, men der kan du allerede se, der er du allerede hægtet af, ikke? Er det en eller anden? Men igen, vi har jo de her 2 eneste fag, hvor at det kræver autorisation for at blive det ene eller det andet, i hvert fald for at starte selvstændig. Man kan godt være selvstændig alligevel. Så det er jo noget, staten har pålagt os, at vi skal være autoriseret. Og det er der jo en årsag til, og det er jo fordi, at det vi laver faktisk kan slå mennesker ihjel, eller lave stor skade på bygninger. Jeg skulle til at sige, en god vandskade, eller en god... Nu har vi også gas. Ja. Det er rigtigt. Men jeg skulle til at spørge, om det er en del af grunduddannelsen. Vi skal slet ikke snakke om dig derovre. Vi skal jo snakke med elektrikerne i dag. Og hvad vil du sige til folk? Fordi jeg var bange for alt det der med, at du skulle sidde og læse, men for mig så blev det ikke så hårdt, som jeg havde regnet med. Hvordan havde du det? Jamen, det er egentlig lidt sjovt, fordi jeg har også haft nogen, som der er i gang med uddannelsen, og der har spurgt mig, hvad er det egentlig så svært og sådan noget, og det synes jeg ikke, fordi når du interesserer dig for noget, jamen, så skal det nok blive nemt. Præcis. Og jeg fik i skolen der, i folkeskolen, der fik jeg jo 0,2 og sådan noget i matematik, til så at gå ud med svendeprøve på 12-12, ikke? Så jeg synes bare, at det har været super interessant, og derfor så bliver man bare dygtig til det. Det er også fordi, man lige pludselig fanger interessen for det, ikke? Altså man er jo lige præcis. Man er på ukendt grund, og så lige pludselig så finder man ud af, at det smager faktisk meget godt det her, og så begynder man at interessere sig for det. Det er også det, men i grundforløbet, altså grundforløbet er så teknisk.
Men så snart, jeg har altid sådan, når det siger klik, og man begynder at forstå det grundlæggende, så er sådan hele uddannelsen rimelig lige til, når man forstår det grundlæggende. Men skal du ikke prøve at forklare, hvordan starter sådan en uddannelse? Er det mesterlærer, eller skal man på skole, eller hvordan hænger det? Jeg kender en, der har været mesterlærer. Jeg har ikke selv været det, og egentlig så er det ikke sådan, det er lidt sjovt, man kalder det mesterlærer, fordi egentlig så en mesterlærer, det er bare, at du kommer ud ligesom i firmaet og er et halvt år i lærer, inden du så kommer på GF2. Mere er der, som jeg har forstået, i hvert fald ikke i det. Er det ikke? Jeg har forstået det som den uddøde race, som ikke rigtig findes længere. Jeg ved, men vi sidder også med en alderdomsprægende mand over på den anden side. Så. Ja, det er mig, der har skrevet uddannelsen. Ja, så gammel er jeg jo efterhånden, ikke? Ja. Mine 2 børnebørn, der sidder her foran mig. Men ellers så kommer man jo i gang med GF2. Jeg mener, hvis det under 18, så skal man lige have en GF1 først, men ellers over 18, så er det GF2. Og GF står for? Grundforløb 2. Så har man en masse teori til at starte med, og så skal man så bygge en stand, hvor at, der er nogle etaper, som man skal følge, og så lærer man sådan de mest basale ting til at starte med, ikke? Med tændingssystemer og hvad der ellers er dimensionering og sådan nogle ting. Ikke? Men er det ikke vigtigt, sådan, når I er i gang med den her læreproces, at det firma, I nu arbejder for, at der er nogle svende, som har kompetence nok til at kunne lære de her ting? Altså jeg tænker bare på, hvis du blev sat på til i 4 år kun at montere stikkontakter, 100%. Så mangler du jo nok et eller andet. Er der nogen, der observerer det, eller fortæller jer, hvordan det ledes, eller bliver sendt til forskellige opgaver, eller hvordan? Jamen altså, personen selv så kender også nogen, som der har gået, nu vil jeg ikke nævne nogen firmaer, men jeg kender nogle firmaer, hvor så er det bare sådan noget, som er gået og trækket 2 kabler i flere år, ikke? Hvor de så kommer ud, og så de ved jo ikke engang, hvad en korrespondance, hvordan den fungerer. Ikke? Det er det, der er skræmmende, fordi du kan vitterligt blive uddannet, uden nogensinde have prøvet. Altså, det er jo også det. Der er jo en verden til forskel, jeg ved ikke, hvordan det er med at være VVS'er, men der er jo en verden til forskel at arbejde på en byggeplads som elektriker, og arbejde i privathjem som elektriker. Fordi på en byggeplads, der er alting nyt, og det er lovligt, og og så kommer du ud til noget gammelt, hvor der sidder noget fra 60'erne, som hænger sammen med noget fra 80'erne, og du skal til at tilføje noget i 2026. Så er der rør, så er der engleder. Præcis. Og så er der stofledninger. Og halvdelen af farverne er de samme, og de gør forresten ingenting af det samme, som de gør i dag. Så du kan virkelig blive fanget på en uheldig måde, hvis du går i et dårligt firma. Så hvis man skal starte i lære som elektriker, så er det altså rigtig vigtigt at kende firmaet og vide, hvad de laver? Ja. Eller er det ikke bare... Det er det, der er lidt af problemet, for jeg føler virkelig sådan, der er mange, der siger, gå efter de små firmaer, men de små firmaer kan du blive udnyttet. Gå efter de store firmaer, men i de store firmaer kan du blive udnyttet. Den er lidt svær. Altså, jeg tror, det bedste, det vil måske være, hvis man kender nogen. Fordi så kan man få en vej ind, og det er måske lidt bedre at sige, hvis man er utilfreds med at... men igen, man skal også bare... Jeg ved godt, man er ny, og man er måske lidt skræmt for... hvordan ens chef reagerer på, at man måske ikke er tilfreds med det arbejde, man bliver sat til. Ikke? Hvordan var din læretid? Jamen, jeg føler faktisk, at jeg har haft en ret god læretid. Faktisk en virkelig god en. Det eneste hårde, jeg lige kan tænke på, det er sådan noget med transport, som jeg synes, der har været lidt hård, ikke? At man måske brugt 1,5 time på at komme frem og tilbage. Wow. Det er en god chef. Ja, den har været lidt krads nogle Så du kom tit for sent? Nej. Faktisk ikke, men det var bare, altså, man var træt i hovedet, ikke? Hvad lavede du i din læretid? Altså, jeg synes, det er meget vigtigt at sige, at der er sådan ligesom, der er service, hvor du er ude hos private og laver sådan nogle små ting, hænge lamper op og lave en stikkontakt, og så er der byggeplads, der bare derudad. Ja. Så inden for elektrikerbranchen, hvis man så skal være helt kold og kynisk, så er der jo 700.000 forskellige veje, man kan gå. Men det er de 2 store. Det er ligesom service og byggeplads. Hvad lavede du i din... Jamen, til at starte med, så var jeg faktisk arbejdsmand, inden jeg kom for personlig trænerdelen, og så gik jeg så over som arbejdsmand, fordi jeg kendte min onkels bedste ven. Han er elektriker, så han kunne skaffe mig ind i et firma der. Så var jeg arbejdsmand, og så startede så efter på GF2 der, ikke? Og så du har jo næsten været i mester der? Ja, det er jo det. Arbejdsmand og mesterlærer, det er faktisk det samme, vil jeg næsten sige. Det tror jeg. Jeg ved, jeg skal ikke sige, hvad forskellen er, men jeg tror ikke, der er nogen forskel. For mig, fordi at... Du levede, mens det var en ting. Da jeg stod i lærer, der hed det mesterlærer slut, og stod man 4 år i lærer, og så starter man jeg startede som arbejdsdreng, den 27. juli 1987. Hvorfor kan man huske noget? Ja, men det er for sådan noget, det kan man, når man bliver gammel. Så har man ikke andet at interessere sig for. Og så kom jeg i lære den 1. 88. Og så stod jeg 4 år i lære, og der havde jeg første skoleforløb var 20 uger, og så
de sidste 3 år var så 10 uger af gangen, og det var det. Og så var du uddannet. Ja. Men fra VVS-siden var det jo meget nemmere dengang, fordi der var 1 uddannelse. I dag er der jo 3 uddannelser, som man skal se, han prøver at tage fokus igen. Vi har en episode med VVS'er på vej. Men nu var det bare lige for at sætte det i kontrast til el. Men det skal så også siges i forhold til el. Der kommer jo mere og mere el i verden. Nu kan vi jo se med alle de her biler, der er, som kører på el. Og jeg ved også, at det er et problem for VVS'er, fordi I tager mere og mere af vores arbejde. Det er også det, der er sjovt, fordi at... Det er jo ikke så svært. Vand løber ned, det har vi snakket om. Jeg kan godt få det til at lukke op. Løbe op af. Ja, så skal der en pumpe til. Vi har været igennem det hele, altså. Han kender sin plads derovre, selvom han er gammel, det er jo fedt. Ja. Men det, der sjovt er med, man snakker om, at alting bliver trådløst, og fremtiden, det er smart home og alt det her. En ting, der er helt sikkert. Trådløse ting findes ikke. Der er altid et kabel hen til senderen af det trådløse. Ja. Så jo mere smart home, hvor alting er trådløst, nej. Du kan bare ikke se alle de kabler, som gør det hele fortrådet bag i. Så det er sådan, man tror lidt, at der er mindre kabler i et smart home. Nej, der er mange flere. Du ved bare ikke, de er der. Og det er også noget af det, du laver faktisk. Du har en god samarbejdspartner med Shelly. Vi har jo en content-mand herovre, han lægger også nogle videoer her og der. Ja. Og så har han fået Shanghai, så lidt Shelly-legetøj. Ja. Hvad er det der? Hvad er det? Jamen, Shelly, det er en masse smart komponenter, relæer, som der kan alle mulige syge ting. Og personligt selv, så startede det faktisk med, at jeg bare gik helt amok i mit hus, og bare... Jeg tror, jeg har over 40 produkter derhjemme, ikke? Altså, hvis ikke mere. Hvad styrer det? Jamen, for eksempel herfra, hvor vi sidder nu, der kan jeg styre min biograf, om den skal køre op og ned. Jeg kan tænde alt lys. Jeg kan tænde... Jeg har også lys på min skorsten. Det kan være, hvor dumt det lyder, ikke? Jeg kan styre det hele. Rimelig nørdet, rimelig dumt. Men du er også du er også bare elektriker. Og så når jeg kommer ind 200 meter inden for min adresse, jamen så tænder mit carportlys og facadelyset, og samtidig med, at mit køkkenlys også tænder, ikke? Kan vi lige slå en ting på det rene? Er du kun 23, siger du? Ja, har du vundet lotto? Du har dit eget hus, ikke? Jo, jeg købte det faktisk, mens jeg var lærling. Okay, bor du nede på Lolland Falster? Fordi det er det eneste, man har råd til der? Jeg bor op lige bag Roskilde ved Kirkehylling. Kan vi få den specifikke adresse? Nej. Hvad var adressen? Det er bare til lytterne. Jeg har ikke nogen kogle, så bare roligt. Vi havde jo et vigtigt spørgsmål til Benjamin i vores podcast, hvordan det er med murer. Ja. Det synes jeg, vi skal spørge dig om. Ja. Hvordan er det at være murer? Nej. Altså, prøv at se, hvordan han tager fokus derovre. Altså. Hvornår stod du op? Hvornår står du op? Altså om morgenen? Ja, hvornår står man op som elektriker? Jamen, jeg har faktisk lige begyndt at stå lidt tidligt op, så nu står jeg op klokken 5:35 faktisk. 5:35? Ja, det er fordi, det lyder bedre end 5:30. Nej. Jeg vil godt lige have de der 5 minutter ekstra. Okay, næste spørgsmål. Det er 5 minutter, der gør meget. Næste spørgsmål. Den der skønrutine og alt det der, hvornår møder du så på arbejde? Jamen, jeg møder på arbejde 6:30. Så... Nå, det var også tidligt. Det var tidligt. Jamen, det er fordi, at så kan jeg få lidt tidligere fri. Jeg hader at sidde i trafik. Er der kunder 6:30? Ja, mange gange så har jeg en masse, eller ikke en masse, jeg har noget administrativt, som jeg lige skal med at lukke sager, og så skal jeg... En KS? Ja, lige præcis. Og nogle forskellige ting, og svare nogle mails og sådan noget, ikke? Fordi at vi står meget for vores egne sager selv, og har kørt et stort projekt også, så er der noget med nogle produkter, man lige skal skrive til og undersøge, hvordan får man det her projekt bedst muligt og alt sådan noget. Ikke? Så... Giver det der blod på tanden til måske en dag at læse videre og blive selvstændig? Det tror jeg ikke. Nå, hvorfor ikke? Jeg kan simpelthen bare ikke lige magte at bruge 2 år af mit liv på SU. Det har det helt på samme måde. Ja, jamen det gider jeg ikke. Så det er sjovt, jeg har tænkt meget på, om man skulle, ligesom Duoclips, om man skulle opfinde et eller andet fedt, lille, skørt produkt, som man kunne sælge. Det tror jeg mere. Hvis du skulle opfinde noget, hvad kunne du... Jamen, jeg har faktisk ret mange idéer. Problemet er bare med at gå fra idé til handling. Ikke? Ja. Så alt sådan noget som en skraldespand til en håndværkerbil. Altså, fordi der flyder jo kraftigt med
må man ikke sige. Jo, det må man godt. Men lort. Man må rigtig gerne bage den her lorte. Der flyder med affald over det hele i en bil som regel, synes jeg i hvert fald i mange håndværkerbiler. Jeg er ked af at sige, at der findes ret mange løsninger allerede for det. Ja, men det er jo bare en af dem, ikke? Og så tænker jeg, kan man lave en smart skraldespand, så der både har klap-ud-bord, og der har kopholder og alt muligt, der kan sidde ved det nummer 2 sæde i bilen, ikke? Jeg har alle mulige sjove, skøre idéer, ikke? Men det er jo bare idéer. Ned på tegnebrættet. Ja, det... Hvordan kan det være, at du har valgt at lave videoer om det at være elektriker? Jamen, ja, det er egentlig et godt spørgsmål. Det er også en sjov idé. Ja. Jamen, jeg tror bare, jeg kan godt lide at faktisk lære fra mig. Jeg synes, det er fedt at kunne lære andre folk ting. Så jeg tror egentlig sådan lidt, det er der, hvor det stammer fra, ikke? Jeg synes også, det er fedt at have lærling med og kunne lære fra mig der. Fordi jeg kan mærke, at folk de ligesom bliver glade for det. Så jeg tror egentlig i bund og grund, det bunder i det. Det er fedt, altid fedt at få lærling. Det der for det der klik der, når de også endelig... Altså, de forstår det og sådan, Og så når der så er gået et år, ikke, og man kan se, det er en god nok, de er dygtige, ikke? Det har jeg ikke prøvet endnu, men jeg kan forestille mig, det må være ret fedt. Ja. Og jeg tænker, den der succesoplevelse, de får lærlingen, ikke? Men der er vel også nogen, som man tænker, ham der skal altså ikke med. Det er meget hurtigt, meget tydeligt, og det tror jeg også, jeg ved ikke, det er vel det samme med alle uddannelser, men specielt fordi du har så mange kabler, og du har så mange ledningsfarver, og du har en fase og en mellemledning og en skinledning, når du har sådan et tænd-sluk-system. Altså hvis du kan tænde for 2 steder, så har du det, der hedder en korrespondance, og så har du skinledninger og mellemledninger imellem kontakterne, og hvis du forstår det, så forstår du det. Men når du har en lærling, hvor det bare ikke har sagt klik endnu, så kan det godt være nogle lange dage. Ja. Okay. Men lige pludselig kommer den der... Når du endelig forstår klikket... Eller, aha. Jamen det er det, når du forstår klikket med, okay, sådan strømmen løber igennem ledningen, sjovt nok, men så forstår man sådan grundprincippet i, okay, det er sådan her, det virker. Ja, jeg tror også for mange, inklusiv mig selv, så det der med, når jeg ser det på et stykke papir, så jeg kan godt stå og tænke, hvordan delen hænger det her sammen. Altså, man står bare og kigger på en tegning med nogle ledere, og sådan, hvordan fungerer det med kontakterne og sådan noget, ikke? Men når så man kommer ud, og man bliver forklaret, den her ledning, den gør det her, og den skal sidde her, og det skal den, fordi at når man så vipper kontakten op, så går den op på den klemme og sender det videre. Det giver bare meget mere mening i hvert fald. Men det der stadig er sjovt ved strøm, det er jo det usynligt. Og det er det, der er sådan lidt svært at forstå. Altså, men det kan godt mærkes. Det kan nemlig godt mærke. Har du forstået egentlig? Rigtig mange. Og jeg har aldrig været på hospitalet. Nej. Det er fordi, så har du ikke fået ordentligt stød. Jeg hader kø. Jeg gider ikke sidde og vente. Okay, har du slået et HPFI ved at forstå? Det tror jeg. Det er der, den bliver seriøs. Ja. Kan du ikke fortælle lytterne, hvad er et HPFI? Jamen, det var sådan meget kort. Ja, et HPFI, det er egentlig dit beskyttelsesrelæ, som der beskytter dig for at du ikke sidder i klemme og får stød. Det kan også være til, hvis der er vand i installationen, så hvis der er gennemgang mellem din nul og din jord for eksempel, så slår HPFI'et også. Okay. Så der ikke er for eksempel stød i det vand i en lampe for eksempel. Ikke? Okay. Hvad er forskellen på et HFI og et HPFI? Det er sikkerhedsniveauet af de nye HPFI'er, kalder det. Jeg mener, det er AC, altså et HPFI, det tager AC og pulserende DC-strømme, hvor et HFI, det tager kun AC-strømme. Right? Og det, og det er der ikke nogen, der fatter derude. Jo, jeg er fuldstændig med. Du kender godt til de pulserende DC-strømme der. Jeg kan godt give et eksempel på, hvordan man måske bedre kan forstå det, at et HFI vil måske ikke beskytte til sådan noget som en induktionskogeplade, hvis der skulle være en fejlstrøm på det. Okay. Fordi det kun tager AC, hvor der er pulserende DC-strøm i en induktionskogeplade. Okay. For at gøre det endnu mere besværligt, så hedder det heller ikke et HPFI længere. I dag hedder det et RCD, fordi at man har valgt, at alle de danske begreber for el skal være internationale og engelske. Ja, det er fordi, vi er medlem af. Lad os gøre de unge forvirret. Så nu hedder det RCD, og det hedder også et fejlstrømsrelæ, og det hedder også et HPFI, og det hedder alt muligt. Ja. Hvis man skal korte den helt op, så det den gør, det er, at den måler, hvor meget strøm der løber ind i huset, og hvis der er noget, der løber ud af huset, som ikke løber igennem det HPFI, så slår det fra. Som hvis det løber ud igennem en person, eller løber ud igennem jorden, igennem en lampe. Ja, det er meget godt forklaret. Ja, så den måler ligesom, at der løber det rigtigt ind, som også løber ud. Okay. Og hvis du får stød derude, så løber det igennem dig, så løber det ikke igennem HPFI'en, og så slår den fra. Ah. Har du, jeg tænker, at din læretid, der har du også rendt rundt med nogle svende.
Er der nogle af de her svende, som har gjort indtryk på dig? Jeg tænker nu, når du også selv har lærling, er der noget, du tager med for de svende til dine lærling? Jamen, det er lidt sjovt, fordi egentlig har jeg kun været sammen med Svend, indtil jeg var cirka en 3. års lærling, fordi jeg kom ret hurtigt selv ud og køre. Det er fedt. Ja, men der er en, som der var rigtig dygtig. Det gjorde et indtryk på dig. Som der lærte mig meget. Men generelt så... så har jeg lært meget af de svende, jeg har gået med, men jeg vil godt nok også sige, at jeg er meget selvlært i det, jeg selv har prøvet at forsøge ting, og hvis der er ting, jeg ikke har forstået, jamen, så har jeg været så stor en nørd, at jeg sidder derhjemme på YouTube og prøver at se, hvordan kan man løse det her, fordi jeg hader ikke at løse ting. Så, der er også bare mange, altså det kommer virkelig an på, hvem man er sammen med, og det der med at blive kastet ud alene tidligt, det er pissefarligt, men det er også det er virkelig en god måde at få testet sit ansvar. Det er med at stå på egen hånd, ikke? Ja. Det kan bare et eller andet. Og man er tvunget til at tænke selv. Nu ved jeg ikke, hvor meget I kan tænke elektrikere. men nogle af jer er så tvunget til at tænke selv, ikke? Ja. Og det giver jo selvfølgelig en ballast at have med i bagagen til du bliver svend, ikke? Jeg synes egentlig lige, vi skal gå tilbage til, at du møder jo 6:30. Ja. Hvordan ser en helt normal arbejdsdag ud for dig fra morgen til fyraften? Hvad laver man? Jamen, enten så, når man stopper der og møder de der 6:30, jamen så enten så møder i firmaet, eller også så møder jeg ude hos kunden. Det er lidt om, der er materialer, der skal hentes, eller hvad der skal ske, ikke? Men ellers så kører man så ud der til kunden, og så jeg plejer typisk at have alt mellem 1 til måske 4 opgaver på en dag. Det er jo meget forskelligt, hvad man har, ikke? Det kan jo være små sager. Hvad er sådan en typisk opgave? En typisk opgave for mig kunne være noget fejlfinding. Komme ud til nogle lamper, der ikke virker, eller andet, der sjovt nok ikke virker. Noget kiprelæ, der ikke fungerer mere. Korrespondance eller sådan noget lignende, ikke? Nu for det sidste har jeg gået meget hos noget, der hedder Printer Guys, som er en stor... de sælger printer. Og så... det er et godt navn, de har. Printer Guys. Ja, det ligger meget godt i munden der. Men der har jeg gået og lavet sådan et stort lysprojekt med Shelly, hvor jeg satte 17 meter LED-strips op i sådan nogle lige linjer. Så det er der gået meget tid med. Men ja, det er meget forskelligt, hvad man går og laver. Og det svarer jo lidt til, altså, du kommer ud i en bygning, hvor der ikke er noget lys i loftet, og ikke nok med, at du hænger en lampe op eller en LED-strip. Du skal så også få strøm til LED-striben. LED-striben kan ikke køre på det strøm, du har i stikkontakten, for det er 230 volt. Det er farligt. Det skal lige dummes ned til sådan noget svagstrøm, hvis man skal tage den meget groft. Så det at bare lige lave 17 meter LED-strip, der er jo meget arbejde i, om der overhovedet strøm i nærheden. Ja, lige præcis. Jeg synes faktisk, det er ret interessant, fordi jeg som VVS'er troede bare, er du bare en ledning der, afsted med den, og så er stikkontakten færdig, så kører vi, og så kan vi sætte et eller andet ur på, og så kan den tænde og slukke, når man har lyst, ikke? Ja, når du så også siger det i Shelly, så har du så også lavet noget smart styring indover. Ja, det kan du tro. Der er i hver, ligesom, faktisk så, det er sjovt, du siger med 24 volt, der er faktisk lige at være, jeg ved ikke, hvor nyt det er, men i hvert fald inden for flicker-free, altså hvor de ikke flikker. Det er sådan blinker, hvis man skulle sige dansk. Ja, blinker. Der er der kommet noget på 230 volt. Og det er COB, og det betyder, at ligesom man ikke kan se ternene i en LED-strip. Jeg mener, det hedder SOB og så COB. Nu står jeg også af. Ja. Men det er egentlig bare... Det er ikke kun det er perfekt. Det er ikke kun det er egentlig bare, hvor tæt de der LED-tern, de sidder. Om det, I kender jo godt, hvis det sidder på en helt lille linje, eller man kan se individuelle LED-tern. Ja. Så det er egentlig bare det, og det ser bare lidt pænere ud, når det er... helt sammensat, ikke? Det er også det. Jeg kunne godt tænke mig at høre lidt, hvordan ser fremtiden ud for elektrikere? Den ser lys ud. Ja, det er bogstaveligt talt. Det gør den. Det tror jeg. Altså, jeg tror, at sådan noget som større entrepriser, der tror jeg, at der bliver mere fortroligt. Altså, man måske får færdige moduler med kabler i, hvor det også bare bliver leveret til en tavle, og så skal man lige teste og sådan noget. Det tror jeg godt kunne ske i fremtiden. Men ellers noget som fejlfinding og generelt renoveringer og alt sådan noget, det er også bare vores infrastruktur, ikke? Som billader og alt sådan noget. Det, altså, jeg vil bare se med solceller, som bare eksploderer også, ikke? Også det. Solceller, varmepumper og elbiler. Der må så være mange ting. Ja, elbiler også for den sags skyld, ikke? Og jeg kan jo bare se, al respekt for mekanikere, altså de skal jo til at videreuddanne sig. Ja. Eller de skal være selvfølgelig, det er jo ikke bare benzin og olie. Nej. Altså det er jo
Det er jo jeres erhverv. Ja. Og I må jo have en kæmpe fordel ved, at I har læst det, ikke? Nej, men det der med el, altså hvor elektriker vi arbejder hovedsageligt igen, der er jo 500.000 veje at gå som elektriker, men helt kort som serviceelektriker arbejder med 230 volt. Vi fatter jo hat af, hvad der sker i en bil i bund og grund, fordi der er det jo DC. Og DC, det er jo overhovedet ikke farligt, men i en elbil er det farligt. Altså der er det langt farligere, fordi der er sådan noget høj DC-spænding og altså jeg ved ikke, hvordan du tænker, jeg ved ikke, hvordan du har det som elektriker, men jeg ved ikke noget om mekanikerting, bare fordi strømmen er så anderledes. Jamen, det er så anderledes. Okay. Altså så meget som det tænker, det er jo el og el. Ja, man kan forstå grundprincipperne i forhold til Ohms lov og sådan noget, i forhold til at beregne og bla bla, men sådan, i forhold til fysisk arbejde med det, så er det også de samme kabler, men... Ja. Men det er jo ligesom højspænding. Der ved jeg heller intet. Det er jo bare noget andet. Altså, det er virkelig. Okay. Og det er jo også bare svagstrøm. Altså dem, der arbejder med de gamle smart homes, så der er jo 100 veje. Er der så sådan en intern krig mellem elektrikere, så siger man, vi er altså bedre end jer, fordi vi kan det her, eller prøv at høre, du arbejder med svagstrøm, eller jeg arbejder med højspænding. Er der altså hierarki? Jeg har en tanke, jeg skal lige se, hvad han tænker. Ja, lad os se efter... og er der også en hierarki mellem jer to? Så siger, hvem er bedst af jer to? Hvem? Det er ingen kommentar. Ingen kommentar. Sådan er ikke. Skal jeg tage vi er begge vinder. Jeg har hørt, at Alexander kom med nogle spydige bemærkninger, før du kom. Men jeg ved ikke, om jeg skal tage alt det her positivt eller negativt. Men hvordan er det? Hvordan er hierarkiet? Er der sådan... Altså, jeg vil sige sådan nogle, de der laver svagstrøm, som sådan noget låseteknik og sådan noget, det er jo sådan lidt... Selvom de faktisk er dem, der tjener rigtig, rigtig lidt fint. Vattet. Nej, de tjener godt, men det er sådan lidt... Der er jo de elektrikere, som har taget en elektrikeruddannelse og sidder ved en computer hele dagen og programmerer. Ja, PLC og alt det der fisk der. Det er jo prinsesserne. Altså, elektrikerne, de er jo byggepladsernes prinsesser. Ja. Men ja, det er der ikke nogen tvivl om. Men så kommer data-elektrikerne. Ja. Det er jo der, hvor de kan klippe kabel over, og de får ikke engang støde, det er ikke engang bange. Det slukker bare. Det er deres største chance for ligesom at skade sig selv, det er at klippe sig selv i fingrene. Ja, det er ligesom at klippe en tændledning over, det er det, jeg siger. Ja. Eller en telefonledning. Ja. Altså, det kan man jo tisse på, uden der sker noget. Ja. Men igen, der er jo gode penge i det også, fordi det er jo... skal du vide rigtig... Igen, der er så mange veje at gå, så skal du vide rigtig meget om noget specifikt. Ja. Men når du er ude at køre, og har glemt madpakken, så synes jeg, vi har et vigtigt spørgsmål, som vi også lige skal huske at spørge alle gæsterne om. Ja. Hvad er din go-to... Fuck, jeg har glemt min madpakke. Ja, det er et godt spørgsmål. Jamen altså, jeg tror egentlig, nu træner også og sådan noget, så nu bliver det kedeligt. Jeg kunne også finde på at gå ind i en eller anden kebabshop, men ellers så dagligvarer, så går jeg ind og køber noget banan. Jeg køber en proteinshake, og så kunne jeg finde på at købe... Nogle kiks eller et eller andet mærkeligt. Det mætter man da ikke. Altså, det bliver man da ikke mæt af, det der. Det skal jo lige siges, at Marius, du er jo rimelig atypisk af en elektriker, fordi de her elektrikere, jeg kender, ikke? Det er nogle tynde spinkler, og så er de rødhårede, de fleste af dem 90. Tynde eller tykke? Tynde, ikke? Altså, du er jo en flot fyr, godt bygget. Tak. Du har aldrig sagt noget til mig. Alexander også. Du træner også, Alexander. Du står og kalder mig fed sidste episode. Man kan bare ikke se det på Alexander, han træner. Men det kommer. Det kræver jo lidt andet. Så du er jo en ret atypisk elektriker. Altså, det plejer at være sådan nogle nørder. Ja. Hvad skal man sige? Altså. Hvad vil du sige med alt det her? Jo, men jeg vil egentlig sige, at der sidder en, der ikke er nørd, og så en, der er nørd. Og så må jeg selv finde ud af, hvem der er hvad. Men det er sjovt, at jeg er jo faktisk også kæmpe nørd inden for alt sådan noget smart noget. Men ja, det kan jo godt være, at fordi jeg så har nogle tatoveringer og sådan noget, men... Ja, det ved jeg ikke. Hvad siger man om den almindelige elektriker? Det er jo sådan lidt... Jeg føler lidt, at den almindelige elektriker er måske lidt mere nørdet end den generelle almindelige borger i Danmark. Ja. Man kan også altid se, om der er en elektriker, der har boet i huset, når kunden overtager det. Ja. Og det kan man også på byggepladserne. For hvis I vidste for mange gange, nu går jeg ikke, fordi jeg render rundt i barter. Ja, lige præcis. Hvor er jeg sygt træt. Hvorfor rydder I ikke op? Det kan jeg godt svare på. Hvis du var elektriker, vil du så gå og samle 1000 små stykker ledninger op? Bliver du da nødt til? Du er ude hos en kunde. Du kan ikke bare lade den flyde. Ja, så ryger de lige ned ved gulvpanelet, lige ind under. Jeg skulle til at sige, det fedeste er at montere. Hvis der ikke er lagt panelet i stedet, så lige ned. Så hovsa. Okay. Når du slutmonterer, før der er fodpaneler. Det er så rigtigt. Der er ingen, der tør at sige det,
Du puster bare, så falder lige ned. Så er det væk. Ja, altså der, hvor jeg klippede det af, der lå det, nu er det væk. Ja, præcis. Jeg har faktisk en fra Temu, sådan en blæser. Ligesom sådan, hvad hedder det, low-blæser. Bare sådan en mini, og den er så god. Det er det bedste køb, jeg nogensinde har lavet. Så nogle gange så får den lige. Og du kunne ikke overveje at købe en, der så ud indad i stedet for? Nej. Ej, jeg kan jo godt støvsuge, ikke? Eller hvad? Lige pt. Så har jeg faktisk ikke nogen støvsuger i bilen. Nej, så er det godt, du har Firebark din Temo-blæser. Der. Ja. Jeg har fået en lærling. Jeg plejer at tage, jeg er lidt atypisk, for jeg tager Firebarken en gang imellem. Og jeg har jo så en lærling, og lærling har jo så, er det lidt farligt med en Firebark? Kan vi ikke få en støvsuger? Så nu har jeg fået en støvsuger i bilen, fordi jeg har en lærling til at tage støvsuger. Så det er jo ikke selv sådan. Men jeg vil så også sige, at jeg plejer at bruge et ret smart hack til ikke at rydde op efter mig selv. Nu er det jo sådan, at vi ikke altid er helt billige, også elektrikere. Så siger jeg altid til kunden, men skal jeg lige tage støvsugeren og støvsuge? Præcis. Nej, det behøver du ikke, det skal vi nok, fordi så sparer de jo penge. Ja. Og det virker hver gang. Hver gang. Altså, jeg plejer at gøre det at sige, jeg vil meget gerne støvsuge, men jeg tager jo spidsen af en jetjær. Ja. Og jeg vil støvsuge selv, det er helt i orden. Og hvad med affaldet? Skal jeg køre det ud? Det koster ekstra antal kroner for mig, og jeg skal også bruge noget tid på det. Ja. Jeg vil meget gerne gøre det. Ej, det tager vi selv. Det tager min mand. Jamen, det er fint. Det er så smart. Man skal, altså, jeg gør nogle gange det, hvor jeg har lige glemt det sådan lige på det scene. Ej, jeg glemte sgu lige. Skal vi ikke lige gå ind og tage kosten, når vi er i gang med at gå ud? Ej, det er okay. Det tager vi. Det vigtige er jo, du skal ikke gå uden at have snakket med kunden. Lige præcis. Lige præcis, ikke? Og de der sorte fingre, jeg sat på væggen, skal jeg lige ringe efter maleren, så jeg kan komme og male? Nej. Der tager du wipesene. Ja, de kan så også være grove. De kan jo også tage noget af maling af. Det har jeg prøvet. Man skal være forsigtig med dem. Der er jo forskellige. Der har været 3-4 forskellige. Ja, der er en del forskellige slags, ikke? Ja. Men det er der jo ingen, der har i bilen. Bare for at sige. 3 forskellige wipes? Nej. Okay, man har en af wipes. Ja, lige præcis det, du mener. Men jeg vil sige, det er faktisk også rigtig godt, at den kan tage malingen, fordi du kan lige tage fedtfingrene, ikke? Hvis du bare lige er blød med den. Men hvis du laver en ridse, og så du er hård ved den, så gør du et eller andet. Så er ridsen væk. Når malingen bliver sådan våd, og så løber du ned i ridsen. Og væggen. Så længe det er en hvid væg. Du kan ikke gøre det med en farvet væg, men hvis du har en hvid væg, fordi du blødgør jo malingen på en eller anden måde, så løber den ned i ridsen, og så forsvinder ridsen. alle de her små trick. Men har du sådan et trick, som du sådan tit benytter? Er det her med at for eksempel at feje stumperne ind, eller har du sådan en eller anden lille Ja, det har man jo nok. Er der en ting, du skal lære lærlingen, når du har en lærling med? Hvad er det første, du lærer ham sådan en godt trick? Jeg tror, det er at tage, måske hellere lave tingene lidt langsommere end for hurtigt. Ja. Fordi mange gange, så hvis man skynder sig afsted, jeg vil faktisk et lidt bedre råd, det er, at man ikke skal gøre tingene halvt. Jeg har haft rigtig mange lærlinge med, som der bare sådan, det går nok, hvis den lige sidder lidt skævt og sådan noget, ikke? Hvor jeg siger, nu gør vi det ordentligt. Det kan godt være, at vi lige skal tilbage og rette det, men vi gør det ordentligt, fordi så får vi ikke nogen klager for kunden. Og det er meget bedre, end at blive kaldt ud, fordi chefen har sagt, og I skal lige tilbage her, fordi I har ikke gjort det godt nok, så hellere gør det ordentligt i første omgang. Jeg har så tit været over, og så har en lærling lavet et eller andet arbejde med nogle klips, der er synligt, og så synes du selv, det ser pænt ud, man kan ikke se det, så gør jeg bare, hiver det af, så fix det. Ja. Altså, det er lige meget, om du kan se det eller ej. Ja. Altså, det er også med noget at gøre med den her faglige stolthed, man har, ikke? At selvom det sidder inde i et skab, og det er gemt langt væk, man kan godt have, at det ligger vandret og lodret, og klipsene ikke sidder både til højre og venstre, at de sidder på den med samme afstand. Men så kan man spørge, vil du selv have det derhjemme? Jeg kan ikke se det. Nej, gør det nu bare ordentligt. Altså, men jeg tænker også, at der måske er en tendens til, at ikke alle, men nogen godt vil bare tage på arbejde for at komme hjem. Altså sådan, du skal bare være færdig, for jeg skal hjem. Ja. Hvad skal du hjem til? Jeg skal bare hjem og ligge på sofaen. Nu vil jeg ikke være virkelig hård og kritisk, men det er typisk de elektrikere, som måske ender lidt på byggepladserne. Ja. Ikke for at provokere nogen, men der er en anden mentalitet på byggepladser. Jeg ved ikke, hvor meget har du gået på byggeplads? Jamen, et år sammenlagt egentlig. Det var ikke meget. Nej, heldigvis ikke. Nej, altså jeg har gået 3 år. Jeg vil ikke sige overordnet set, at der er ikke noget negativt at gå på byggeplads. Man lærer meget. Men som lærling, så skal du maks være sådan. Ud af de 4 til 5 år, så skal du ikke have mere end 2 år. Nej. Fordi du skal ud i virkeligheden. Ja. Men på byggeplads, der kan der godt være lidt den der dårlige mentalitet. Altså, jeg ser også det her med, at vi har så stor opsving i arbejdet i øjeblikket, at folk bliver ansat, og det er næsten ikke til at få nogen elektrikere, eller VVS'er, eller håndværkere. Men dem, der er tilbage, det er nok dem, man heller ikke skal røre ved.
tænker jeg. Jeg synes, jeg så en statistik for elektrikere, at arbejdsløsheden var under 1%. Ja, og jeg tænker, dem, der er arbejdsløse, som du selv siger, det er nok det, man ikke... Det, igen, ikke for at provokere nogen derude, men... Desværre, men korrekt. Vi skulle lige godt kalde en spade for en spade. Altså, der er bare nogen, der ikke er dygtige nok til deres job, og det er nok også dem, der ikke har arbejdet. Og det samme er det også inden for tømmerfaget, VVS-faget, og specielt VVS-faget også, ikke? Som jeg er inde i. Jeg synes lige, Marius, du har været... Hvor længe har du været elektriker, sådan sort-hvidt? Altså, samlet med... Års med lærlingstid? Jamen, så har jeg været det i 5,5 cirka. Ja. 5,5 år. Ja. Hvad er det vildeste, du er kommet ud til? Det vildeste? Jamen altså, ja, det er jo sjovt, når man sidder og man tænker på det, så hvad delen har været vildt, ikke? Man ser jo så mange crazy ting, men det er også, når det handler jo meget om, hvordan du analyserer situationen. For når du åbner en crazy tower, hvor der bare er 7.000 ledninger, så kan man godt tænke, what? Ja. Og så starter man jo bare fra en ende af. Men er der noget, der så sådan klart? Ja, det er der. Det var faktisk første gang, nogle af de første gange, jeg begyndte at køre selvstændig, og jeg skulle lave en fejlfinding. Og jeg havde aldrig vidst, at noget som dyr, det kunne være resultatet i, at en sikring ville springe. Så kom jeg ud og skulle demontere en masse, du ved godt, hvor jeg hen nu, tror jeg, en masse udlamper. Og så tænkte jeg, jeg må starte på midten og dele det her op for at finde ud af, hvor det er henne. Og så havde jeg åbnet et par lamper, og så når jeg ting, hvor der er en masse jord i og sådan noget. Jeg tænker, hvad sker der her, ikke? Hvordan er jorden kommet derop? Ja, og så tager den af, og så ser jeg bare, at der er en kæmpe myretue inde i den, og jeg står bare og tænker, men er det muligt, det her? Og det kan jeg huske, det synes jeg bare var vildt. Altså, hvordan og man kunne simpelthen se på de klemmer, der sad i de her puller der, at der var ristet myrer, der var sprunget. Altså, det så helt sindssygt ud. Okay. Det synes jeg virkelig var sådan, det står bare klart sådan, hold da op, det var vildt. Det er jo et kæmpe problem med udendørslamper generelt. Og jeg ved ikke, hvorfor man ikke gør mere ved det. Altså, de fleste... Tænder dem, tænker du på? Eller, jamen, ja. Sikre dem? Det der problemet, det er myrer, som nu er jo tidligere myre-entusiast. Det er der ikke det er rigtigt. Og jeg har faktisk fulgt dig lige siden der. Jeg har været en af dine fans. Ej. Jeg synes, det var så fedt. Og så sidder han med min side. Total starstruck. Det er rigtigt, det er fedt. Ej, men myrer, de elsker jo sådan tørt, varme, og også, det må også godt være lidt fugtigt, så det de gør, de finder jo en tom stolpe, det er jo perfekt, så smider vi noget jord herind, så er det en opvarmet stolpe, det er jo perfekt til at lægge alle deres babyer og alt det der. Ja. Og så skal babyerne have det fugt, så trækker de manuelt lidt fugt med ind, og lige pludselig så har du bare en myretue fyldt med fugtig jord inde i dine lamper. Ja. Okay, spændende. Og så begynder strømmen at løbe. Det må vi jo lige tage i et andet program, tænker jeg. Det kunne jeg da godt tænke mig at vide noget mere om. Og de myrer der? Ja, det synes jeg er ret interessant. Ikke at jeg kommer... Jo, selvfølgelig følger jeg dig, Alexander. Jeg synes, du er fantastisk. Myrehåndværker. Han så min første video, efter vi havde lavet første podcast nærmest. Altså, du er ikke med, du er sådan en gammel... Har du overhovedet en telefon? Altså? Nej. Jeg har stadigvæk sådan en drejetelefon. Det er sådan Nokia 3000. Nej, det er nok. Hvad er det for noget? Det har jeg ikke. Jeg er sgu for gammel til det her. Marius, hvis der sidder nogle unge derude, og sidder og tænker, jeg vil gerne være elektriker, men jeg er lidt bange for det. Hvad vil du sådan sige til dem? Altså, hvad vil du sige til en 17-årig, som overvejer at tage uddannelsen? Jeg tror, at jeg vil sige, at man bare skal springe ud i det og prøve sig an med det. En god idé, hvis man er i tvivl om det overhovedet er noget for en, jamen så prøv at tage ud til nogle firmaer og spørge, om de må komme i praktik i nogle dage. Det er en rigtig god idé. Det kan jeg huske. Jeg har selv været i praktik, da jeg gik i 8. tror jeg, som elektriker. Også hvis man overvejer det i folkeskolen, så allerede der starter med, jeg ved, der er nogle obligatoriske praktikuger, jeg er ret sikker på. Så kom ud der og undersøg, hvad vil man, i stedet for bare at tage en latterlig praktik i en dagligvarebutik, som jeg ved, der er mange, der gør. Jeg var i en dyrehandel. Ja. Det er myre-dyrehandel. Ant farm. Ja, lige præcis. Ant farm. Ja. Ej, jeg var også i praktik som VVS'er. Det var jeg også senere hen. Det var, altså, og det var lige præcis det, jeg fik lov at montere en stikprop og et datastik, og så var sådan, det synes jeg faktisk var meget sjovt, og så prøvede jeg det igen, og så var jeg, ved du hvad, vi tager uddannelsen. Ja. Har du fortrudt dit valg at blive elektriker? Nej, det har jeg ikke. Er der noget, du vil gøre anderledes i forhold til din, Ja, altså inden jeg valgte, eller mens jeg gik i gang med det, eller sådan noget? Nej, det tror jeg ikke. Jeg føler faktisk, at jeg har haft et rigtig godt forløb, og med at være i lærer, og sådan den
Altså, jeg har allerede været i 3 firmaer også, og det har... Det siger vi simpelthen, har man noget andet, var. Ja, jeg har fået fyr alle gange, så... Er du det? Nej. Det godt være. Hvorfor har du skiftet? Jamen, det var faktisk fordi, at det starter med, at jeg faktisk gerne vil have lidt ekstra for at køre selvstændig. Fordi jeg synes, der var andenårslæring der, så jeg blev bare kastet for løverne til Holbæk Kommune. Så servicerede jeg Holbæk Kommune og styrte helt selv, mens der var en, der var på barsel. Og jeg var altså en lærling til en hel kommune. Ikke? Og så sagde jeg, ved du hvad, jeg synes, jeg skal noget mere i team og sådan noget. Det synes de også, men det blev bare aldrig rigtigt til noget. Og så min gamle serviceleder, han har så startet selvstændig firma. Og så var jeg sådan lidt, og nogle af mine kollegaer var også hoppet over, så blev jeg lidt spurgt, om jeg ville over, og så sagde jeg så også, at jeg skulle have noget for at køre selvstændig. Var det, mens du var lærling? Ja. Så fik jeg 20 kroners tillæg, tror jeg, det startede med, og så endte det med til sidst, var jeg oppe på sådan noget 30 kroner ikke? I tillæg. Og det synes jeg også er super motiverende. Er det så det firma, du arbejder i dag også? Nej. Det er det sidste. Så var det var bare et pissefirma bagefter. Jeg har både været i det, der hedder Andersen og Hegård, og så noget, der hedder Kilde, og nu er så i Jersø Elteknik, ikke? Så ja, det er også grunden til at skifte herover fra Kilde, det er igen, fordi så jeg kunne få lidt mere i løn, og det er sådan, når man har udlært det sted, som... Man bliver aldrig nogensinde anset som svend. Man får måske ikke lige så meget, som man måske er værd, eller bliver set som. Ikke? Men jeg tror også, det er godt at komme videre og få noget luft under armene, eller prøve noget andet. Det er sådan lidt... Jeg tror altså, jeg er stadig i det firma, jeg blev udlært i. Jeg tog lige et halvt år væk, og så kom jeg tilbage. Ja, du har også været hos Genus der. Ja, lige præcis. Jeg tog lige, men der var lidt for meget kørsel i hverdagen. Ja. Det slider på en at køre meget. Det gør det. Jeg kører også meget. Altså, det gør men jeg har så også valgt, at jeg bor langt væk i forhold til, hvor mit job er, ikke? Hvordan er sådan en typisk løn for en elektriker gennemsnit? Hvad lægger man på i timen? Ja, jeg ved faktisk, hvad gennemsnit er. Det er måske i... Den officielle Københavner gennemsnit, det er 52. Jeg vil sige, på landsdækkende, så tror jeg, det er fra... Hvis man tager Jylland... faktisk, den er lavere. Jamen, Jylland er jo gevaldigt lavere, fordi at de betaler ikke nogen penge for at bo nogen steder. Du køber bare et hus til 12 millioner i København for 100.000 derovre, ikke? Så ja, det er præcis. Jeg tror, at gennemsnit på landsplan er nok fra 22 til 52. Okay. Ja. Det passer nok meget godt. Og så er der jo byggeplads, det er så bare et helt andet game. Ja, det er jo så også inde i noget akkord. Jamen, du kan både ramme akkorden, hvor den er højere, men du kan så også ramme, at du er måske den lidt sløset at være lavere. Og så god til 190 eller sådan noget. Ja, jeg tror, mindstelønnen, det er jo 190. Det er vores laveste. Er den ikke kommet op på 200? 205? Sidst jeg hørte, der var det noget 80, men det tog 3 år siden, så det kan nok godt være, den er højere nu. Det kan også bare være for det firma, jeg har været i, så har jeg bare hørt, at det er måske noget individuelt, man aftaler, tror jeg. Må jeg så høre om er du medlem af en fagforening? Det er. Ja? Det er. Og hvorfor er du det? Hvorfor kan du forestille, at man skulle være det? Jamen, det er jo meget godt, hvis der skulle ske nogle problemer, ikke? Det kunne være, at der er noget med, lad os sige, overarbejde, man ikke har fået for, at man skulle sige det, eller melde det ind til sin forsikring, og sige, at man ikke føler sig retfærdigt behandlet, og man føler sig snydt, ikke? Og så kan de tjekke op på det, og måske hjælpe med det problem, ikke? Så det er et råd, du kan give til ja, 100%. Også for lærling. Også når man snakker om store, små firmaer, mange små firmaer snyder, men det er ikke nødvendigvis bevidst. Det er bare fordi, der er så mange regler, at det kan hurtigt være, at de misforstår et eller andet også. Hvis man så lige har hiver fat i fagforeningen, hvad kan det egentlig passe, jeg kun får det her, når jeg arbejder over. Ja. Har du så også fået lavet en pension? Det er jeg faktisk lidt i tvivl om. Altså, jeg ved ikke, hvordan det foregår. Jeg har bare altid set, der er pension på min løntid. Jeg tror, vi betaler automatisk 8% selv, eller jeg mener, det plejer at være 12%, og så de 4 betaler I selv, og så betaler firmaet de 8. Jeg ved, det afhængig af aftalen. Jeg betaler 2, og så får jeg 10 eller 12. Det kan jeg ikke huske. Det tror jeg også, det jeg har, mere eller mindre. Ja. Og så kan man jo så vælge selv at betale mere, hvis man gerne vil det. Ja, det er en meget god ordning. Jeg tænker på, at det skal godt være, at I kalder mig gammel nok. Men jeg kan jo gå på pension 10 år før jeg skulle til at sige i forhold til aldersmæssigt, fordi I kommer til at arbejde til I 80, ikke? Ja, 76 tror jeg min hedder. Ja, min det er sikkert 100. Men det er sjovt, det vilde lave, at jeg gik med en elektriker, som netop var 70 år på et tidspunkt på en byggeplads.
som bare er en bank. Altså, vi har også stadig en i vores firma, som er 76, han arbejder så kun 2 dage om ugen. Men ham på byggepladsen, han var fint til at montere. Han monterede alle lejlighederne på alle byggepladserne, fordi det var lige i hans højde, han skulle hverken bukser eller noget som helst. Og så kom vi bagefter som lærling og ryddede op. Så. Men altså, man kan sige, det er jo en fin nok ordning, for du laver jo så mange crazy stillinger som elektriker. Ind under en bordplade og montere, ligesom du også kender som VVS'er, ind i et skab og lave til opvaskeren og kravle rundt på loftet. Du har så mange weird positioner. Altså, nu stiller jeg spørgsmål til jer 2 unge. Synes I, at fordelingen er rigtigt? Jeg tænker på pensionsalderen, fordi der er jo en, der sidder på kontor, som også først går på pension som 76-årig, som jer. Jeg tænker bare, at forhold til, at I kravler rundt og er udsat for støv og fibre, og vi aner ikke engang, om der er asbest i luften. Synes I, at det er i orden? Eller skulle vi som håndværker kunne gå på pension som 65-årig tidligere? Altså, i realiteten, så vælger man det jo selv, hvornår man egentlig vil gå på pension. Og jeg synes, altså allerede nu, så gør jeg mig også nogle valg i forhold til med opsparing og aktier og sådan noget, i forhold til, når jeg bliver gammel. Fordi jeg gider ikke gå på pension, når jeg er 80. Så bevidst, så gør jeg også noget, for at jeg måske kan gå tidligere på pension, ikke? Men jo, altså jeg tror ikke på, at der er særlig mange håndværkere, der fortsætter til de er plus 70. Det jeg tror, der sker, det er jo bare, at staten får et problem, for de tror, at vi kan arbejde til vi er 76. Ja. Og så når alle rammer 68, så skal vi alle sammen på førtidspension, fordi kroppen er i stykker. Ja. Og så har staten et problem, fordi... Så er der ikke nok til at udføre arbejde. Altså, jeg tror, det kan godt være, de siger, at vi skal arbejde til 76, men spørgsmålet er, hvor mange der kan kravle rundt på en stige og hænge en lampe op med en hånd og en bordhammer i hånden, og det kan man jo ikke. Altså det sidste, jeg læste bare generelt om lærlingen, der kommer jo færre og færre lærlinge til. Altså, det er jo sværere og sværere at få lærlinge. Altså, de er der, men det er slet ikke nok til at fylde hullene ud i forhold til det byggeri, vi har. Hver eneste elektrikerfirma i Danmark søger nærmest elektrikere. Ja. Altså, det er jo lige meget, hvad for en firma det er. Der er jo en gruppe på Facebook, som er sådan en elektriker søger i arbejde. Der er jo 4 posts om dagen. Altså, du behøver ikke engang at sende et CV. Hvis du kan møde op, så er de... de kan fyre dig om 3 år, hvis du ikke kan noget, men de vil da hellere have, at du kommer bare for at få fat i dig, og så se, om du er noget værd, fordi der er så meget mangel, at det er sgu lige meget, om du kan noget eller ej. Det vil vi hellere bare se. Du møder til tiden. Ja, vi vil se, om du kan noget. Vi er ligeglade med dit CV. Kom her, vi har brug for nogen, der kan... Vi har en akkord, der er bagud. Altså, eller vi har et projekt, der er bagud. Det er rigtigt. Men for lige at springe lidt tilbage til din arbejdsdag, har du nogensinde kvaret dig gevaldigt? Ja. Okay. Er der noget, du tør at berette om her? Jamen, altså, ja. Hvad er egentlig mit største fuck-up? Ja, største fuck-up. Jamen, jeg har lavet et par stykker. Jeg har... Jamen, det er jo alt fra at give en vaskemaskine 400 volt til... Ja, hvad delen har man lavet? Altså, det skal lige siges, at hvis man giver en vaskemaskine 400 volt, så siger den bang, og så virker den ikke. Det har den ikke godt af. Ja. Hvad har jeg lavet af store fejl? Har du lavet nulfejlen? Hvad tænker du? Den kendte elektriker nulfejl, det er jo, at når du har 3 faser og en 0, hvis du så demonterer 0, mens der er strøm på, så laver de 3 faser deres eget nulpunkt. Det bliver meget teknisk. Alt, der er monteret på den gruppe, det dør. Det bliver brændt af. Det bliver et kunstigt 0. Det dør. Der kommer en kunstig 0, og det er der ikke nogen af tingene, der er lavet til. Nej. Så hvis du lige kommer til at skrue den af... Jeg har fejlfundet på det en gang, uden jeg vidste, at det var... Jeg kunne bare ikke huske det, eller sådan, at jeg har lært om det nogensinde. Og så det var sgu da mærkeligt, og jeg stod der og tænkte, hvad delen og sådan noget, ikke? Indtil jeg så fandt ud af, at forsyningsnullen, den var helt løs, ikke? Det er også det. Altså et godt lille fif til dem, der lytter med som elektriker, det er, når du har din prøvepind og måler. Hvis du måler 150 volt mellem fase og jord, så har du ikke nogen jord. Det kan godt være, der er en gulgrøn ledning, det kan godt være, der er et jordspyd, den virker ikke. Ja. Hvis du måler 150 volt mellem din fase og din 0, så er der ikke nogen 0. Hvis du måler spænding, og du ikke måler 230, så er den gal i den modtagerinde, altså i afslutningen. Jeg var ude sidste uge med igen 150 volt, og jeg var bare sådan, jamen der er ikke nogen 0. Ja. Så må man få den var knækket i en væg. Det var... Ja. Okay. Ja. Fedt. Ja. Okay. Men vi mangler jo stadig lige at høre, hvad du har kvaret med. Hvad er den største fucker? Kom med den. Hvad er det? Hvad har kostet flest penge? Vaskemaskinen, den koster 3-4.000. Ja, det var ikke så galt. Har du brændt dit hus ned? Nej, ikke endnu. Vi venter spændt. Hvad har jeg lavet?
Det er sjovt. Jeg kan ikke lige umiddelbart sådan lige komme på en eller anden kæmpe... herovre, men skal vi ikke aftale, at hvis du nu kommer på det, så hiver vi det en gang til? Jo. Og så tager vi kun om alle dine fejl. Ja. Jo. Men jeg har også et andet spørgsmål. Ja. Og nu er det jo det her med, at man kommer ud til mange forskellige opgaver. Er der og nu er det ikke opgaven specifik, men er der et af de her steder, hvor du tænker, wow, det her er fantastisk, eller wow, det her, det er simpelthen for ulækkert? Ja. Nu siger jeg en ting, og du ved godt, hvad jeg tænker på. Boligselskaber. Ja. Det er hårdt. Og så siger jeg M-hætter. Ja. Og nu tænker jeg også mere, selvfølgelig skal vi ikke udstille nogle mennesker, men jeg har oplevet nogle mennesker, der har boet i nogle lejligheder, og siger, hvordan kan jeg bo her? Ja. Jeg ved ikke, om du har været udsat. Jo. Ja. Jeg har engang... Ja, det er lidt vildt. Jeg kom engang op i en lejlighed, og så skulle jeg kigge på... Der var noget... Jeg tror, der er en sikringsfejl. Så kommer det op, og altså, inden der overhovedet bliver åbnet døren, så kan jeg bare lugte. Der lugter i den her opgang. Og jeg tænker, hvis det er den dør, jeg skal op til, ikke, så er jeg færdig. Altså, og så kommer det op, der bliver åbnet døren, og den der sådan helt varme, lune duns af lort og smøger, og så kommer jeg ind, og jeg havde faktisk, jeg sagde til dem, at det kan jeg ikke, jeg bliver nødt til at tage en maske på. Så jeg gik ned og hentede en maske, og jeg sprøjtede parfume i masken, for så at gå ind, og det første, jeg ser på gulvet, det er lort. Nej. Menneskelort eller hundelort? Menneskelort og smøger, som der ligger på gulvet. Og der tænker jeg bare, at det her, det gør jeg ikke. Men alligevel, så vælger jeg, fordi man er så service-minded, så vælger jeg at gå ind. Og gøre rent. Det er lige før. Bare jeg går ind, så tror jeg, der bliver lidt mere rent måske. Men så gik jeg ind, men jeg kunne ikke finde fejlen, fordi at der var så mange forlængerledninger og alt muligt mærkelige ting op ad væggene, så jeg kunne ikke komme til. Jeg kunne ikke udbedre den fejl, og så måtte jeg bare sige, det her, så blev det så også meldt til kommunen og alt sådan noget, ikke? Og de skulle finde et andet sted at bo, og ja, det var noget lidt større, men det var vildt. Det var sådan, wow. Jeg har jo en junior med, som er sådan 17-årig førsteårslærling. Ja. Han har meget svært ved de der rygerlejligheder. Han kommer ind, ikke? Og så kommer han ind, jeg kan jo ikke få luft. Bare sådan lidt. Kan relatere. Get used to it. Det er der sgu bare, ikke? Det er jo bare, det er jo ikke for at tage ned. Der er jo bare folk, der ryger ind for sådan noget. Men det har han godt nok hårdt ved. Ja. Han er slet ikke klar til jeg har det rimelig stramt også med, som du siger, med lort. Altså, det så jeg ud. Du bevæger sig, altså. Ja. Det er en del af dit arbejde. Ja, men der er forskel på en stamme, så ved man, så er man som forberedt på det. Altså en faldstamme. Ikke? Og så skyller det, og så får man lige... Nej. Men er der ekskrementer eller på gulvet, eller ude i køkkenvasken, eller dyr, der kravler rundt, skulle jeg sige, der stiger jeg også af. Der må det altså få nogen til at gå rent. Altså, Jeg synes lige en sidste gang, vi lige vender tilbage til hovedforløbet og grundforløbet og sådan skoleforløbet. Hvad synes du har været? Du sagde, at det har været lidt svært, men da du først sådan satte dig ind der, så har det været okay, altså da du bare sådan begyndte at tage det seriøst. Mm. Er der nogle ting, du vil sådan anbefale til folk, der skal til at starte på elektrikeruddannelsen, til grundforløbet og hovedforløbet? Hold fast, altså fordi det går hurtigt. Jeg kan huske, jeg var bange for at lægge mig syg. Fordi jeg synes, det går så hurtigt. Hvis du har misset 3 dage, så er du seriøst bagud. Altså, det går virkelig, virkelig hurtigt. Så der er ikke noget tid til at pjekke og alt det der, fordi altså, så skal du tage det der forløb om, eller også skal du virkelig læse op på nogle ting, ikke? Og problemet er, jeg synes ikke, der bliver sådan rigtig, hvis man er syg og sådan noget, der bliver ikke rigtig lagt materiale til side, som man lærte om den dag. Så det er sådan noget, der bliver lært om i skolen nu og her, ikke? Så man er virkelig bagud. Specielt, vi har jo sådan nogle moduler, hvor du lærer rigtig meget om en specifik ting. Det er 1 måneds modul, og der siger lærerne jo decideret, hvis du er syg hvis du er syg nogle af dagene den første uge, så kan du lige så godt bare starte forfra. Ja. Modulerne... Så man simpelthen hægtet så meget af? Jamen, uge 1 og uge 2, der lærer du alting om det, og så uge 3 og uge 4, så skal du lave et projekt om det. Og hvis du ikke har forstået det, du lærer uge 1, så er du bag uge 2, så er du bag uge 3, og så er du bag med projektet, og så stikker det. Ja. Så bare at hænge i, og så møde til tiden, og, lige præcis. Og lade være med at være syg, specielt på skolen. Ja.
Og så være syg, når du er Ja, ellers så hvis der er noget, man ikke forstår, så er det altså okay at spørge igen, ikke? Selvom man ikke forstår det 6. gang, jamen så spørg igen, fordi det er der ikke noget galt i. Man skal forstå det. Det skal man virkelig. Nu her på faldrebet har du et el-tip til den danske befolkning. Et el-tip? Ja, hver 6. måned, så gå lige ud og tryk på jeres knap på jeres RCD, og se om den udkobler. Som hedder HPFI eller HFI. Eller fejlsomskrivere. Ja. Hvorfor? Præcis. Jamen for at se, at vores relæ, det udkobler, som det skal. Okay. Ja. Det er jo noget sikkerhedsudstyr, og når det ikke er klikket i 70 år, så virker det ikke til sidst. Så stopper det med at virke. De der hedder Neptun 2000, så ved man bare... Den er dårlig. Ja. Marius, hvor kan man finde dig på sociale medier, hvis man gerne vil gå ind og følge dig lidt mere? Jamen, jeg er aktiv på Instagram og TikTok, hvor jeg laver noget der. Jeg kan ikke engang, hvad den hedder. Jeg hedder... Du hedder Marius. Ja, Marius_Holluf, tror jeg. Så opfindsomt er det simpelthen. Er det ikke helt vildt? Skal vi ikke bare sige, at det står i beskrivelsen, hvis man lytter med? Jamen, jeg vil bare sige mange tak, Marius, for at være med i dagens episode af Det Skæve Vatterpas. Helt fantastisk. Du er helt fantastisk. Det har været en fornøjelse. Ja. Og så er du faktisk en pæn fyr. Tak. Ordentligt. Kæmpe badehjern. Tatoveringer op og ned, men ikke op over halsen. Men jeg ser jo ikke farlig ud. Nej. Jeg lige den nuttede lille tæt i bjørn, ikke? Lad den nuttet. Det tager vi en anden episode om nutteri. Ja. Jamen, tak for at lytte med til dagens episode af Det Skæve Vatterpas, og jeg håber, at vi alle sammen vil lyttes ved i næste episode. På genhør. Tak, fordi du lyttede med til dagens episode af Det Skæve Vatterpas. Du kan finde vores podcast og alle de andre episoder af Det Skæve Vatterpas, der hvor du lytter til din podcast. Programmet præsenteres af Fastbox fra Solar. Materialerne leveret på 1 time. Podcasten præsenteres i samarbejde med Schneider Electric. Fordi vi er bedre sammen. Podradio. Hele Danmarks podcast radio. På DAB, web og app.